Slime. Man kan godt se den, prøv at se her. Den er lige der. Den er med. Ej, den er svær, fordi vi havde den ting. Prøv at se, hvis vi bager den orange her. Så havde vi været nemmere. Det var meget nemmere, men den her, der er ikke lige nogen, der lige kigger i blå sovehus, så. Det er sådan der. Det var ret godt alligevel. Ja, fordi jeg går også for her. Og jeg kigger ud på sovehuset. Ej, har du ødelagt det? Nej. Hvad? Den hoppede bare op. Det var gysligt. Jeg stod og holdt lige akkurat. Nej, der er nogle stopper, fordi du ikke havde lagt mærke til det, og det var nyt. Så var du skudt en af dem. Det vil være mor. Ja, det ville du. Og så der kommer ikke sådan noget kugler ud af det. Nej, det vil jeg. Men det kan ikke have fået. Ja, men der kommer sådan noget røg ud af det. Og så så hvis du bliver ved med at jeg har sådan en der, hvor der kommer rigtig store kugler ud af det. Der kan sådan sætte en rundkreds i sådan noget. Ja, der kommer ikke smuls, der kommer ikke sådan ting. Hvis du så bliver ved med at skyde, så kan du lave en stor røgsky. Så kan du bare lige gå igennem. Vil I vide, hvor vi først har tænkt os at sætte den? Det er endnu bedre. Ja, ude på toilettet. Så kigger man ikke. Nej. Det kan du sætte min telefon der. Lagt den. Så er du der. Sådan der. Ej, nej. Shit. Men det er da ikke godt for svært for jer, vel? Det er derfor, det er her, hvis vi bliver varme. Var det for svært for jer? Men hvordan fandt du den? Jeg sagde, kan du være med det? Jeg får den! Der var også den, der lige fejlede. Ej, det var ikke et godt sted der, men... Ja, men så kunne man jo ikke se den. Hvor klump. Det er ikke mig. Hvad er det? Mikkel, det er de store, der har gjort et eller andet. Jeg ved det godt. Hvad er det der? Hvad har de gjort? Slime. Og så er du bare slimy. Slime. Prøv at se. Hvor er I ulækre? Det er slime. Ej, gå og se mig. Nej. Det vil du gøre. Masser har I.